Nå, Kjeld. Du må sige et ord om Stelvio. Paso dello Stelvio. En fantastisk smuk tur. Det var 4 ord. Jeg er ikke på endnu. Jeg vil ikke sige noget endnu. Men nu skal jeg tænke. Okay, Horst, you're allowed to say one word about Paso dello Stelvio. What do you think about it? It's long. Jeg har det nu. Jeg har vi Jan, der skal sige et ord om Paso dello Stelvio. Og hvad siger du? Et ord om Paso dello Stelvio. Ja, jeg vil sige, alle dem, der cykler op ad det, de er nogle seje sataner. Det er helt vildt. Hvad du siger om Paso dello Stelvio? Kun et ord. Jamen, jeg har kørt i bil, så nemt. Fantastisk vejr. Han gider vi ikke at høre. Og jeg vil sige, på et ord, frygtindgydende. Nej, men jeg synes, det er pis godt klaret af jer. Cykler du op ad Stelvio? Ja. Smukt og enestående. Det er 3 ord. Unforgettable. Det er jo doping, jo. Du må sige et ord om Stelvio. Hvad vil du sige? Fantastisk bjerg. Det var 2 ord. Så er det kun fantastisk. Paso dello Stelvio. Lange ben, skulle jeg til at sige. Jeg ville have sagt noget andet, men nu er der jo kamera på. Lange folder. Du må sige et ord om Paso dello Stelvio. Det kan jeg ikke svare dig på, for det ved jeg ikke, hvem det er. Det er helt vildt, du har det hele. Det er en sang af en. Bare sige, hvad du mener om bjerget. Nå, okay. Det var rigtig vigtigt. Ja. Nu bliver du filmet. Jamen dog. Du må sige et ord om Paso dello Stelvio. Episk. Hvad siger Jørgen? Til hvad? Til Stelvio. Paso dello Stelvio. Hvordan var det? Det var fantastisk i dag. Det var helt fantastisk. Vejret, det var perfekt. Du må kun sige et ord. Ja, jeg ved det ikke. Jeg tog en taxa over. Nej, du gjorde ikke. Det var hårdt og langt. Vi kørte Rigtig næsten hårdt. sammen op. Ja, det er rigtigt. Bella. Så